Er du også træt af det her Danmark? Så stem på os. Retfærdighedssocialisterne vil sørge for, at dit Danmark bliver til et dejligt og pænt sted at leve. Et Danmark, hvor du kan se frem til at bruge den offentlige transport, at tage på arbejde om morgenen og gå i byen med vennerne. Vi vil også sørge for, at alt mad, vand og luft bliver rent og grønt. Det er det her, vi vil fokusere på. At få et nyt og forbedret Danmark.